weltervægt. Og vi har det blå ringhjørne på vej ind her. Klædt i MMA-gala, der får vi nemlig Dean Zajko med fire kampe og fire nederlag. Ja, serbiske Dean Zajko her i en utrolig flot trøje, hvad der er lov til at sige. Kommer altså til bordet her med en ikke imponerende rekordliste, men altså alligevel sat jer til i aften og møde danske Jan Solsen, som vi får præsenteret lige om lidt. Og jeg kender ikke super meget til Dean, men han er stadig professionel, og trods nederlagene, så er han stadig mødt op i aften og trådt på vægten og klaret det, han skulle. Så lad os se, hvordan han klarer sig, når han kommer i bordet. Det bliver ikke nemt, for han skal op mod Janus Olsen, som vi får lige om lidt. Nu skal vi lige have Zajko her ind i buret. Så han får starttilladelse, og det får han her. Så fik vi det blå ringhjørne op i buret, så skal vi have det røde ringhjørne op, mine damer og herrer. Værsgo. Danske Janus Olsen, som vi altså har set i MMA-gallerbordet tre gange tidligere. En dygtig dansk kæmper, der til trods for nederlag sidste kamp, altså leveret en fantastisk første runde. Og som MMA er, så er der altså to mænd i buret, som begge to er der for at vinde. Og det koster ham desværre en sejr på et knockout-nederlag til Arthur Jacobs fra Polen sidste gang. Men han har arbejdet hårdt efter nederlaget, og er helt sikker på, at han går ind og viser noget flot MMA i aften. Ja, vi ved jo med Janus Olsen, han har et højt topniveau. Altså, når han er bedst, så er han farlig for alt og alle. Det er han helt bestemt. Ja, mine damer og herrer, så har vi de to kæmpere i buret til aftens anden professionelle kamp. Og her har vi for første gang i aften besøg af en serber her i buret, mine damer og herrer. I det blå ringhjørne fra MMA Sabali i Serbien. Giv en kæmpe stor hånd til Dejan Zajko! Og mine damer og herrer, fra Danmark, nærmere CSA.dk, der har vi i det røde ringhjørne. Mine damer og herrer, giv et kæmpe stort bifald til Janus Olsen! Dansk-serbisk opgør. Og med rekordlisterne in mente, så er det jo med en dansk favorit, det må vi nok sige. Det er det uden tvivl, og det tror jeg også er uden at spå om fremtiden, at vi kommer til at se en aggressiv Jan Sol fra start af. Og så må vi også se, hvad det er, han bringer til bordet. Godt lukket her. Godt højre kryds her af Daniel Zajko. Nu. Mikkel Birk, den kan da lige så godt gå ind og trække nødbremsen. Han virker ikke videre, som om han er på kæmpeserveren. Og jeg tror, den bliver stoppet nu af. Der er overstået her. Det var hård proces af den til Janus Olsen. Jeg tror ikke, han nåede at få sved på top for panden af den her sejr. Det virker altså ikke som en server, der var der for at gøre super meget. Han slog 1-2 gange, og så var det er altså overstået efter Jens Olsen connectet med højre hånd og altså tager en TKO-sejr her i aften. Nå, han vender jo faktisk ryggen til kampen allerede efter 7 sekunder. Ja, det gør han desværre. Det var ikke en serbisk modstander, der var for at virke
virkelig mere imponerende, end hvad han havde klaret på vægten. Lidt træls for Janus Olsen, som selvfølgelig gerne ville have været inde og kæmpe og få noget kamp. Og vi fik jo ikke afsløret ret meget eller noget som helst af, hvor Janus Olsen står lige nu, fordi vi så ikke... Ja, Janus Olsen gjorde det, han skulle, men vi så også en modstander, der ikke ville. Ja, mine damer og herrer, så kom, fik vi en afgørelse på den anden professionelle kamp. Faktisk allerede efter 40 sekunder i første runde. Og på en teknisk knockout vinder det røde ringhjørne op for Danmark, mine damer og herrer, CSA.dk. Janus Olsen! Tillykke til Janus Olsen. Ham kan man overhovedet ikke tage noget fra. Han gjorde, hvad han skulle. Det kan man ikke sige om serberen. Janus Olsen, det virker ikke til, at du dårligere noget for sved på panden i den her kamp. Ja, jeg går ikke mere end en omgang i hvert fald. Det må man sige. Jeg har i hvert fald haft fornøjelse at se lidt længere kampe, den vi fik i aften. Janus, med sejren her og tilbage på sejrskamlen, hvad er chancen for, at vi lov til at se dig i bur i den snart? Jamen altså, der er jo stævne i Odense, så der tænker jeg da bare at smule mig på der. Hvad siger jeg, Mac Alafans? Vil I se Janus Olsen i bur igen om en måned i Odense? Så tænker jeg, at vi prøver at se, om I kan få lavet en kamp. Janus Olsen med hurtig sejr i aften på TKO. Stort tillykke.